Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter, men alle vores sendetider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Velkommen til Dansktop-scenen på TV Vestjylland. Det er dansk. Chris Hart. A.S. Valentin. The Evergreens. Ruth Stentoft Gundersen. Christian Seer. Konferencier Finn Reiner. Vi skal jo i gang med anden halvleg, om jeg så må sige. Det er så populært her, fodboldtiderne. Så nu skal I glæde jer til endnu en gang at møde den herre, som har vel nok været flittigst inden for dansktop-genren gennem mange, mange år. Han har faktisk også en helt anden beskæftigelse, fordi han har faktisk noget bed and breakfast dernede. Og det simpelthen fortæller han, det er jordens dejligste morgenmåltid, man får, når man kommer ned og besøger ham. Det er en tur i Sønderjylland, og det er helt et Bylderup-bog, hedder det. Bag, ja. Ja, det er ikke til at udtale det her sønderjyske der. Men det er også lige meget, for nu skal han nemlig synge for os. Så rigtig godt imod Chris Hart. Kan jeg forstå, hvor sød du var.
os nu, kan jeg forstå, hvor sød du var. Måske der er et lille håb for mig nu, for det vi fandt er alt for smukt at slå i to. For det vi fandt smukt at slå i to. Der er en drink, der hedder gammeldansk, og jeg tror næsten, man kunne sige det. Det er noget i den retning. Men nu kalder vi den ikke sådan. De er nemlig ikke gamle. Tag rigtig, rigtig godt imod. Det er dansk. Tusind tak. Tak skal I have. Jamen, vi vil da også sige mange tak, fordi vi måtte komme. Det har været en rigtig stor fornøjelse for os. Og vi vil slutte af med at gå en tur i Lunden. Det er nat, og begge uger tækker sit tak. Nattergalen slår det høje syg. Hvad skal man så? Skal man i seng? Nej, man skal give sit hår en gang lak. Og så sige min ven, hvor skal vi hen? Gå med i Lunden, så spidser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Lad skoven skælve og klokken slå 11, og månen og mælkevejen drøse ned. Vi er kun dig og mig, mig og dig, til at gå i takt. Og hvis du glemmer mig, glemmer jeg, hvad mor har sagt. Gå med i Lunden, så spidser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Til. Det skal du få, men ikke hos mig, men hos hvilken pige du vil. Tag blot hendes hånd og sig så sådan. Gå med i Lunden, så spidser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Lad skoven skælde og klokken slå 11, og månen og mælkevejen drøse ned. Og vi er kun dig og mig, mig og dig, til at gå i takt. Og hvis du glemmer mig, så glemmer jeg, hvad min mor har sagt. Gå med i Lunden, så spidser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Og fløjter den gamle sang om kærlighed. Og fløjter den gamle sang om kærlighed. Nu skal vi have en kunstner på scenen her, som jeg sagde vist tidligere, at hun startede helt som 3-årig. Nu er hun, eller har hun haft en kanonkarriere igennem årene. Som 15-årig havde hun stor deltagelse blandt amatørorkester, og så har hun været rundet bakken ind til flere steder derinde, har hun spillet sammen med diverse bands. Men nu er hun solo her, så skal vi ikke bare tage rigtig godt imod Ruth eller Ruths festmusik. Værsgo. Væk med de sure miner. Gør det så godt du kan. Hvis dit job er svært, så gør det så godt du kan. Kniber det med arbejdsglæde. 100.000 ting skal nås. Og synes du det er hårdt, så prøv at tage det som en sport, for det skal jo overstås. Væk med de sure miner. Gør det så godt du kan. Hvis dit job er svært at tage, så gør det så godt.
du kan. En husmor går rundt og svinger sin fejekost og klud og spand. Hun har slet ikke lyst, men herlig trøst, manden har det lige så fandt. Se, det er jo sådan, nu skal vi have en due på scenen. Altså, vi har næsten fået det. Og den due, det er jo en helt speciel, dejlig alder, de har fået. Så det er ikke noget til, at de har det navn, som de har. Men jeg skal måske også sige en anden ting, for det er faktisk rigtig spændende, det nummer, specielt nummer to nummer, de spiller for jer nu her. Det er nemlig et nummer, som Carl Nielsen har skrevet. Carl Nielsen, I kan godt huske, han er 150 år i år. Så det er jo meget, meget aktuelt. Og der er så kommet en ny tekst på. Flemming, han har lavet en ny tekst til den, så glæder jeg til det nummer. Og tager i hele taget rigtig godt imod. Lee Evergreens. Så skal jeg synge noget så usædvanligt. En sang om mig selv. Med tekst af Carl Nielsen, som jo fylder 150 år i år. Og sangen hedder Jeg ældes med ynge. Det er en sang om mig selv, jo. Jeg bærer min alder med ynge, sådan hedder den, ja. Ja, det hedder den, ja. Jeg bærer min alder med ynge, fortæller jeg dagligt mit spejl. Skøn jeg da godt kan begynde at se et par småbitte fejl. Dit netværk af livsfulde rynker har sat karakter på min kind. Umærkeligt brystkassen synker, så navlen bliver smukt kapslet ind. Lidt tyndsligt, det er jeg i toppen, og håret chancerer i gråt. Det knirker og knager i kroppen, men ellers så går det da godt. Jeg trænger til stærkere briller, for bogstaver er nu så små. Og knapper og knaphuller driller, men himlen er stadigvæk blå. Med hørelsen jævnligt det kniber, og det kan da være lidt drøjt. Men lyden er lærker og viber, jeg elsker dog stadigvæk højt. Hvorfor skulle jeg gå og beklage de rynker, jeg får på min kind?
For vil er jeg gammel af dage, men stadigvæk ung i mit sind. Okay, nu tror jeg, vi er ved at være klar til den næste solist, vi skal have på her. Det har jeg sikkert fundet ud af. Han er en solist, og som jeg sagde tidligere, er han jo afløser for ham, der skulle tage til lidt af valg i Troels Christensen. Ikke også? Han bare tager tilbage der. Så jeg håber, han kommer ind i Folketinget, ikke det, det hedder? Jo, det gælder det vel. Ja. Vi håber det for ham. Der er også nogle af jer, der stemmer på ham, måske, det ved jeg ikke. Men vi skal ikke snakke valg her. Vi skal høre musik. Rigtig dejlig musik. Og den skal leveres af en lige så dejlig kunstner, nemlig Christian Seeger. Den dag du kom til verden, var glæden stor. Nu starter du din færden uden far og mor. Og farvel til det du kender, snart er du på vej. Må livet give dig venner, må lykken følge dig. Flyv prinsesse, flyv. Prøv vingerne af og se dig om i verden og mød den nye dag. Flyv mod fjerne horisonter og find din solopgang. Flyv prinsesse, flyv prinsesse, må din vej blive lys og lang. Lad dine drømme bære dig over hav og land. Du ved, at vi er nær dig og hjælper, hvor vi kan. Pas på dig selv, min egen. Du er det bedste, vi har. Vi følger dig på vejen, om du så er langt herfra. Flyv prinsesse, flyv prinsesse, prøv vingerne af og se dig om i verden og mød det nye dag. Flyv mod fjerne horisonter og find din solopgang. Flyv prinsesse, flyv prinsesse, må din vej i lys og lang. Prinsesse, flyv prinsesse, prøv vi hinderne af. Se dig om i verden og ved den nye dag. Flyv mod fjerne horisonter og find din solopgang. Flyv prinsesse, flyv prinsesse, må din vej blive lys og lang. Vi er klar nu med den sidste gruppe her, og det er den gruppe, som vi kender fra Danstop og andre gode ting og sager rundt omkring, har de spillet. Altså skal vi bare tage rigtig godt imod, nemlig A.S. Valentin. Tusind tak skal I have. Var det dejligt? Er det okay? Var I glade nok for det? Det er smukt.
Hvad synes I? Vi har snakket lidt om det i bandet, der er pænest med den her skjorte, eller det andet jakkesættet. Hvad siger I? Er det pænest? Okay, tak. Det er vigtigt for mig at vide. Det er som oplysninger, der er vigtige. Der sætter en herovre, der siger, at jeg er pænest i skjorten. Ja, det er nemlig det. Hun er også en pæn pige selv, så det er dejligt. Er der nogen, der kan høre, at jeg snakker fynsk? Okay, det er jeg ked af at høre. Jeg mente selv, at jeg var rigsdansk, men skjold i det. Alting med måde. Så har vi et nummer, der handler om, at man med alderen bliver lidt småtyk. Det gør vi jo, nogle af os. Den her, hvis jeg bare kunne. Lad os prøve det, skjold. Kunstner fra Slagelse. Han har spillet siden han var, eller siden 87, siden han var 87, men siden 87. Ja. Han har mest spillet solo, og han er kendt rundt omkring fra fester og ja, firmafester, sølvbrøller og kompensationer, hvad det kan være alle sammen. Skal vi ikke bare tage rigtig godt imod Christian Sieger? Mange tak.
Så skal vi have et nummer, der hedder Hjemme igen, langt herfra. Det er skrevet af John Mogensen. Det er et lidt ældre nummer, som måske ikke så mange kender, men faktisk et rigtig dejligt nummer. Det kommer her, når jeg får skruet lidt på den her. Jeg venter på et brev fra Californien. Jeg har ventet nu i mange lange år. Jeg er havnet på en bar her i Chicago. Et fordrukken vrag, der slikker mig sine sår. Her pianist, der giver en drink, hvis livet spiller. Blot en strofe fra det gamle repertoire. Jeg vil sidde her og lytte i min hjørne og drømme dig hjemme igen langt herfra. Jeg vil